Inden jeg går i gang med det, vil jeg kort ridse lidt op, hvad er det for uddannelse, vi snakker om, ganske overordnet, og hvordan er uddannelsesaktivering blevet brugt de senere år. Og så vil jeg ellers gå i gang med at prøve at opsummere de danske og internationale erfaringer, vi har med den type uddannelsesaktivering, der har været brugt. Og til sidst vil jeg prøve at runde af med at komme ind i retning af, som måske dit oplæg, til næste oplægsholder, om vi så kan... Hvordan kommer vi så videre i forhold til de forslag, der ligger på bordet med en mere individuel tilpasning? Og det gør jeg på den måde. At jeg spørger, er der overhovedet noget, der virker bedre for nogen? Det har vi nogle studier, der kan sige lidt om. Men det er jo en årgammel diskussion, vi taler os ind i her. Er det sådan, at de ledige skal opkvalificeres først, eller skal de hurtigst muligt job? Helt firkantet sat på spidsen. Ja, lad mig slå fast med det samme, at den litteratur, vi også taler os lidt op af, og som, hvor misforståelserne ofte skabes, er, at der findes jo en stor og måske den største empiriske litteratur inden for samfundsvidenskab overhovedet, der dokumenterer så entydigt, som man nu kan med den slags inden for samfundsvidenskab, at uddannelse, ja, er godt for beskæftigelsen og indkomst generelt set, men det er jo altså ikke nødvendigvis lige den form for uddannelse, vi snakker om her, og det er... I det ordinære uddannelsessystem, der primært findes en masse studier, der viser det. Så det vi skal se, vi skal dykke ned specifikt og se på, om uddannelse til de ledige virker, og om den uddannelse, der bliver givet til de ledige, virker. Så igen, det er den her skisma her, vi taler os ind i. Skal de hurtigst muligt ud i job og lære i praksis med de erhvervsvirksomhedsspecifikke ting, de måske skal lære i det job, de skal ud i? Mulighed for at avancere på jobmarkedet, og skal jobcentrene primært hjælpe mellem at mindske friktioner og hjælpe mellem at finde, at de ledige virksomhederne skal hjælpe, ja, finde hinanden. Eller er det sådan, at der er et mismatch i kvalifikationerne, som de ledige har, og som efterspørges på arbejdsmarkedet, hvor det er jobcentrets opgave at hjælpe med at løfte eller forbedre det mismatch i kvalifikationer. Det er jo nogle af de spørgsmål, vi tager fat i, når vi spørger om, vi skal bruge uddannelsesaktivering, og om det virker. Uddannelse til ledige er jo hører under kategorien vejledning og opkvalificering, typisk opdelt som ordinær uddannelse og øvrig vejledning og opkvalificering. Det her det er en tabel fra Carsten Koch-udvalgets rapport. Og det, jeg forsøger at sige noget om i dag, er den gruppe herover, som vi kalder ordinært uddannelse, men som man måske også kan, hvis man ikke er inde i arbejdsmarkedslitteraturen, måske er det der, at misforståelsen nogle gange ligger. Fordi det er jo typisk forholdsvis korte kurser, der ligger heroppe omkring. Nogle AMO-kurser er meget specifikke erhvervsrettede kurser, nogle mere generelle, den helt nye EUV. Nogle erhvervskompetencegivende uddannelser kan det være, almen voksenuddannelser, nogle forberedende uddannelser på grundkursusniveau. Og så har vi hele kassen af andre kursusforløb, jobsøgningsforløb og kommunale projekter, der ligger under øvrige vejledende opkvalificering. Dem siger vi ikke så meget om i dag. Hvor meget bliver det så brugt, de forskellige typer aktivering? Her har jeg blot hentet nogle af de seneste tilgængelige tal på jobindsats, og det er klart, her har vi så den blå her, det er antal aktiveret i vejledning og opkvalificering, og det er klart, at de kurver her følger over antallet af ledige. Så har vi så den røde, det er ansættelse i løntilskud, og den grønne er virksomhedspraktik, de tre hovedtyper, vi kender. Og der skete nogle forandringer her, særligt hen over 10-11, så ser vi de to vejledning og opkvalificering og løntilskud i forhold til virksomhedspraktikken. Så er der blevet en voldsom stigning i virksomhedspraktikken relativt til to andre. Men stadigvæk tre gange så mange cirka, der kommer i vejledning og opkvalificering. Når vi så opdeler vejledning og opkvalificering i de to grupper, vi lige så før, så dem vi kigger på, og der har jobindsats kun tal fra 2011, det er altså en markant lille andel. Omkring 20.000 årligt kommer i ordinær uddannelse, det vi kaldte ordinær uddannelse på sliden lige før. Og lidt over 100.000 er i nogle af de her jobsøgningsforløb eller kommunale projekter. Og det er altså for dagpengemodtager, vi snakker om her. Antallet, der kommer i ordinær uddannelse, kontanthjælpsmodtager, er endnu lavere. Dem fokuserer jeg ikke så meget på i dag, fordi dem ved vi ikke lige så meget om, som de forsikrede ledige.
Og en ting er så typen af uddannelse. Hvor lang tid varer de så? Her er nogle eksempler på tal. De er ikke helt sammenlignelige. Det var, hvad jeg sådan lige kunne finde. En lidt ældre rapport fra Det Økonomiske Råd har kigget på uddannelsesaktivering, hvor de typer af kurser, der blev anvendt der, og i de data, de havde, var omkring 23 uger i 1995, 17 uger i 2003, og ifølge jobindsats, så de ordinære uddannelseskurser var 9 uger i gennemsnit i 2011, 4 uger i 2013. Så det er altså ikke en, hvad kan man sige, det er måske et begrænset opkvalificeringsløft, vi snakker om her. Så det er det første, vi skal have i mente, at det måske ikke er det her fra ufaglært til faglært løft, vi snakker om her. Hvordan måler vi så effekterne? Alle de studier, jeg snakker om i dag, er kvantitative effektmålinger, der læner sig op af en litteratur, hvor vi forsøger at sige, hvad sker der med ledige, når de kommer i uddannelse, i forhold til, hvis de ikke var kommet i uddannelse. Så vi prøver at danne et kontrafaktum. Hvad sker der med de ledige i forhold til, hvis de ikke kommer i uddannelse? Det gør man jo ved at finde en kontrolgruppe, der ligner de ledige som vidt muligt på forskellige baggrundsforhold. Det vi måler effekterne af med hensyn til, ja, det er jo det primære formål med beskæftigelsesindsatsen at få de ledige i beskæftigelse. Så det er med hensyn til varigheden ledighed, beskæftigelsesgraden og indkomst. De effekter, der måles i den her litteratur, er måske heller ikke helt så lige til. Og det er også vigtigt for dem, der i hvert fald ikke har set det før, at lige minde om det. Og det kan være en årsag i sig selv til lidt forvirring i den her litteratur. Vi snakker om, at når vi har en ledig, der bliver ledig på det her tidspunkt og bliver aktiveret her, den her linje, det er sådan en gennemsnitlig andel, der finder job. Den er meget stor i starten af ledighedsforløb og falder, når ledigheden bliver længere. Så snakker man motivationseffekt, hvis de ledige i højere grad finder job, inden de skal aktiveres, fordi de ikke vil aktiveres. Det er der også en vis evidens for. Den vil jeg ikke snakke så meget om, men nu er den med her som et eksempel på forskellige typer effekter. Det kunne være det omvendte. Hvis de meget gerne vil i uddannelse, hvis det er nogle gode uddannelser, vi nu tilbyder, så kan det være, at de søger mindre job lige her, fordi de ved om lidt, så starter det altså det her rigtig lækre kursus. Når de så er på kursus, jamen så er det klart, så bruger de tid på undervisning. Det skal de, det hele formålet. Så søger de mindre job, så andelen, der finder job, er mindre, mens de er på kursus, så der har vi en fastlåsningsperiode, som det bliver kaldt. Det hele håbet så er, at når vi så er færdige, når de er færdige med kursus, er det det, man kalder en programeffekt, at så skulle de gerne have nogle kompetencer eller nogle kontakter til nogle virksomheder, der gør, at det er nemmere for dem at finde et job i forhold til, hvis de ikke har været på det her kursus. Så det er programeffekten. Så det, min opgave har været i det her litteraturstudie, er at gennemlæse en masse studier, og så prøve at tage stilling til, jamen, er der tilstrækkelig information til, at vi kan sige, at denne her programeffekt opvejer fastlåsningseffekten, hvis de altså, og er de der overhovedet. Og endelig så kan man forsøge at nuancere det. Programeffekten, jamen, hvad sker der egentlig herude? Kommer folk hurtigt i job, måske på bekostning af dårligere job? Eller ændrer det sig også med tiden, at det kan være, at de træder ind i et dårligt job og får mulighed for avancere og dermed få en bedre løn med tiden af den vej. Og det er så ved at inddrage effekterne på indkomstsiden, at vi kan belyse det her, eller lønnen. Danske studier har vi fundet 15 danske studier, der ser på ordinær uddannelse som en samlet kategori for forsikrede eller for ledige. Og jeg har prøvet at opsummere resultaterne på en slide, lidt i stil med den figur, vi lige så. Af de her studier, der kan vi se, at alle sammen finder en fastlåsningseffekt. Alle sammen finder, at når ledige er på kursus, så finder de i mindre grad job end ledige, der ikke er på kursus. Og det er jo ikke overraskende. Det er igen, det er formålet med det. Når man tager en uddannelse, jamen, så laver man, man skal selvfølgelig stå til rådighed osv., men man søger formentlig, de ledige søger formentlig mindre job. Når vi så måler lidt længere ude i den anden ende, hvordan ser det så ud? Jamen, de her danske studier, der er altså kun 3, der finder, at dem, der har været i kursus, i højere grad finder job eller har højere beskæftigelsesgrad
end dem, der ikke var på kursus. Og en rigtig stor gruppe finder slet ikke nogen forskel, når kurserne, eller når vi nåede lidt ud over kursusforløbets varighed, og en del finder negative resultater. Så kunne man jo sige, i hvert fald tidligere, hvor uddannelsen varede et vist stykke tid, jamen så uddannelse er en investering, så vi skal kigge på lang sigt, når vi ser på uddannelsesaktivering. Så det er på lang sigt, vi skal se, om det batter. Og der ser det lidt mindre negativt ud, kan man sige. Nu forsvinder denne her lidt større negative bunke, men der stadig, eller ikke selvfølgelig, det kunne godt ændre sig, men der er tre, der har en positiv effekt også på lang sigt, men den er meget lille for de fleste af studierne. Når vi så skal sige noget omkring samlet set, hvad betyder uddannelsesaktivering for den ledige, jamen så skal vi jo sammenholde de effekter, der ligger her. Der er færre, der finder beskæftigelse i forhold til, hvis man ikke var på kursus, med de effekter, der ligger herude. Og der er det altså, de her begrænsede primære negative eller nul effekter ikke kan opveje den initiale fastholdelseffekt. Så samlet kan vi i hvert fald med forholdsvis sikkerhed sige, gennemsnitligt set giver det ikke en positiv effekt for den ledige. Så det er sådan en første delkonklusion, og jeg kan lige vise et enkelt eksempel på et af de mere omtalte studier. Det var fra Det Økonomiske Råd i 2007, som ovenikøbet også viser, hvordan det går fra andre typer aktiveringer, men præcis en billede, vi lige har set, og det der følger de endda de ledige 5 år efter starten af aktivering. Og det er denne her kurve her, man skal følge for de uddannelsesaktiverede. Så der er altså en stor fastholdelsesprocent. Beskæftigelsesgraden er omkring 20% mindre end for dem, der ikke er i uddannelse et år efter. Og den når aldrig over 0, så de når aldrig at indhente det tab. Derimod, og det er jo det, vi også har hørt mange gange, privat jobtræning, der er også en fastholdelse i forhold til overgangen til ordinær beskæftigelse, men den bliver positiv, så er der nogle positive effekter her. Så det var, hvad jeg har sagt. Der er en fastholdelse på omkring 20% der, og den når aldrig 0. Så svaret på første spørgsmål er, på baggrund af et danske studie, opvejer langsigtseffekterne fastholdelsen? Nej, ikke gennemsnitligt set, når vi måler på beskæftigelsen. Hvad så med indkomsten? I ved jo, at generelt set, så har uddannelse en positiv effekt på lønnen, så det kan godt være, at der er den her catching up, at når man kommer ind på arbejdsmarkedet, endelig kommer ind, jamen, så giver de her kompetencer, man måske har fået lidt mere i lønningsposen. Der er kun 6 af studierne, der ser på enten timeløn eller indkomst, og ingen af dem finder en positiv effekt. Så altså, de kommer langsommere i job, og de får en lavere indkomst og en lavere løn. Det er jo så for deltagerne i kurserne. Så kommer det, som dem, der skal betale for det, er rigtig ked af, kan man sige. Jamen, vi har, når de længere tid med beskæftigelse, er der større udgifter til forsørgelse. Der er mindre produktionsgevinst, og der er store udgifter til selve uddannelsen. Og igen kan vi fremhæve økonomiske rådsberegninger, som viser, at her er tabet af lønindkomst omkring 54.000 i gennemsnit per deltager uddannelsesaktivering. Et tab også på omkring 6.500 per deltager i form af overførsler, eller skatteforvridning, teknisk begreb. Og så koster de altså på det her tidspunkt i gennemsnit med de omkostningstal, man nu har troet, ca. 57.000. Modsat jobtræningsforløbene, som ikke har de samme udgifter. Så derfor bliver samlet set for samfundet det rigtig, rigtig dyrt at tilbyde uddannelsesaktivering af denne her slags, når det ikke har virket. Men så kan vi jo spørge, det er jo blot gennemsnit, det kan vi jo ikke bruge til, dem af jer, der kommer fra nogle kommuner, kan I måske slet ikke rigtig bruge til noget, det er jo blot nogle gennemsnit, og vi ved jo derude, at der er noget, der virker for nogen. Så det er i hvert fald tit en kommentar, jeg hører, og det er der uden tvivl også. Men så har vi prøvet så at gå forskellige veje. I den her type litteratur er der noget, der virker for nogen ved at opdele det på typen af ledige. Så kan vi gå ned og se på ikke forsikret, der er desværre ikke så mange studier. Så der er kun 2, og de finder altså modsatrettede effekter. Der er ikke tegn på, at det hjælper for ledige med helbredsproblemer. Det er måske heller ikke så overraskende, medmindre der er andre indsatser i gang. Der er indikation på, at effekterne er mest negativ for mænd, lidt mindre negativ for kvinder. Og der er modstridende viden, og det er måske overraskende.
når vi opdeler på de lediges uddannelsesniveau. Det er altså ikke sådan, at vi kan se, at det virker klart bedre for dem, der ikke har nogen uddannelse. Der er modstridende viden, når vi opdeler på de lediges alder. Og effekterne varierer, når vi ser på lavkonjunktur og højkonjunktur. Så når man begynder at dele op, så ser det, så er, når man ser på resultaterne på tværs af studier, er det svært at finde nogen konsensus omkring, hvad der virker for nogen. Men Arbejdsmarkedskommissionen tager så skridtet, og jeg begynder nu at tage nogle skridt længere og længere ned, så langt vi kan komme med denne her analyse, og håber jeg jo, så kan vi få en diskussion og sige, jamen, vi kan måske komme længere ned på anden vis, men med denne her type analyser er der en grænse for, hvor langt vi kan komme ned. Nu prøver vi at se, hvor langt vi kan komme ned til at besvare, er der noget, der virker for nogen? Arbejdsmarkedskommissionen var nogle af de første til at gøre det. De så på det her, ser de kun på varigheden i ledighed ind til job. Så det, den her graf viser, er, hvis du tog et uddannelseskursus inden for en sundhedsfaglig retning, og du ikke havde en uddannelse i forvejen, jamen så tilbragte du omkring 22 uger mere i ledighed, indtil du fandt job. Og det er tilsvarende for nogle af de andre uddannelser, men de ser, når vi deler det op på nogle lidt finere kategorier, at så finder for eksempel indvandrere, der får en AMO-uddannelse, AMO-kursus inden for industri og byg, jamen så finder de job 4-5 uger hurtigere, end hvis de ikke var kommet på det kursus. Og det samme for AMO-transport. Er der nogle positive effekter af den forstand, at det er ledigheden her, der er kortere ind til beskæftigelse. Og det er jo i og for sig et eller andet sted overraskende, fordi vi kigger kun på tiden i ledighed her. De kigger kun på tiden i ledighed ind til beskæftigelse, hvor man kunne forvente, at der var en fastholdelseseffekt, fordi det tager kurset i sig selv tager noget tid. Det var for mænd, og det samme billede. Ikke helt, men overvejende forlængelse af ledighed for kvinder. Og det er så kurser inden for service- og restaurationsbranchen, der bringer de ledige hurtigere job, og en lille smule for de lidt ældre ledige, 46-60-årige, inden for AMO-handel og offentlig forvaltning. Det vi fik som opgave af kokudvalget var faktisk, kan man sige, det endte med at blive en form for udvidelse af denne her. Fordi vi ved fra den tidligere litteratur, at uddannelse er meget aktivering, ikke kun uddannelsesaktivering, forlænger ledighed. Det tager tid at være på et kursus. Så det vi kiggede på var, om det så havde en positiv effekt på varigheden af beskæftigelsen, når man kom i job. Og vi anvender nogenlunde de samme grupperinger, som Arbejdsmarkedskommissionen gjorde. Det er nogle af de større grupper af kurser, som vi kan identificere i data. AMO kurser inden for handel og service og inden for transport, en stor klump af andre AMO-kurser, og så 6 uger selvvalg, som også kan være AMO-kurser. Så forskellen er her bare, at hvis du har valgt det her, så er du kommet i aktivering inden dem, der vælger eller kommer på det her. Ikke? Så det er bare en selvstændig kategori, som vi gerne vil have fokus på, eller de gerne vil have fokus på selvstændigt. Og så har vi en hel gruppe af alt muligt andet, som både er ordinær og øvrig vejledning og opkvalificering. Og vi er altså i recessionen her, det ledige, forsikrede ledige 2009 og 10. Her er hovedresultaterne, hvor vi kigger på både de blå her, det er tiden i ledighed, mere tid i ledighed for dem, der har været i type uddannelsesaktivering og også anden aktivering. Så dem, der har været i AMO-handel og service her, modsat Arbejdsmarkedskommissionen, nu er vi inde i lavkonjunktur, der finder vi altså, at de tilbringer 11 uger mere i ledighed. Og det samme for de andre typer uddannelsesaktivering. Og AMO andet er der en rigtig, rigtig stor effekt. Negativ effekt. Nogle af kurserne, årene set det for mænd og kvinder samlet, der får de faktisk en længere beskæftigelse. Det er så de her brune her. Og så som sådan et groft mål, så kan vi trække dem fra hinanden og se, jamen tilbringer de så længere tid beskæftigelse, end de eventuelt har fået forlænget deres ledighed. Og den kan vi se, fordi effekten på ledighed er større end den på beskæftigelse. Selv for AMO, handel og service, der forlænget beskæftigelse, så er nettoeffekten her altså negativ. Og det er det for alle typer aktivering, undtagen privat løntilskud. Så det bekræfter det billede, vi har set i mange andre analyser. Også når vi underopdeler på forskellige typer af uddannelser. Det noget overraskende resultat er, at dem, der er på de her kurser, altså for opnår kortere beskæftigelse, end hvis de ikke har været på kursen. Og privat blev det positive resultater, vi har set før.
så prøver vi at gå i retning af at se, jamen okay, nu så har vi kurserne, så ser vi på forskellige målgrupper, uddannelsesniveau, alder. Og det er svært at vise så mange resultater på en gang, så jeg har forsøgt her at sige, de grønne, der er grønt lys for dem, de forkorter ledighed og forlænger beskæftigelse. Dem er der ikke mange af, der er nogen undergrupper på privat løntilskud. Og så er AMO transport for mænd over 51. De blå kan være gode, fordi de forlænger beskæftigelse. De forlænger godt nok også ledighed, men de forlænger altså beskæftigelse mere, end de forlænger ledighed. Så den her nettoeffekt er positiv. Så der er noget AMO-handel og service for dem uden uddannelse, der ser godt ud. Men de røde skal vi helst undgå, og dem er der mange af. Det er sådan set muligt, ja, hvad jeg har sagt, der kommer op her. Det er for mændene og for kvinderne. Lidt anderledes billede, lige så mange røde, men der tegner det sig et stærkere, kraftigere tendens til, at der er det specielt de unge, der får noget ud af uddannelse. Og i særdeleshed to meget store grupper. I de her grupper, der er anden uddannelsesaktivering, det vil sige alt andet, der ikke er AMO, og 6 ugers selvvalgt, har nogle gode effekter for de unge kvinder. Så det var nogle af de mest positive resultater, vi fandt. Okay. Kan vi så dykke længere ned? Det kan man godt. Man begynder at nå grænsen. Vi har ikke gjort det. Damvad har gjort det. Kigget på specifikke grupper på arbejdsmarkedet. 3F's medlemmer. Og de finder, at uddannelsesaktivering samlet set virker lige så godt. De ser ikke på i forhold til, hvis man ikke var kommet i uddannelsesaktivering, men de ser på i forhold til privat løntilskud, som vi ved er noget af det bedste, man kan sammenligne med. Og det virker altså lige så godt for 3F's medlemmer i en lavkonjunktur, men lidt dårligere i en højkonjunktur. I går så endnu længere ned og kigger på et specifikt kursus, og det er ikke noget, de bare, sådan som jeg opfatter det, har håndplukket. Det er det mest hyppige, fordi der er grænser for, man skal have et vist statistisk materiale for at kunne lave det her, men så kigger vi der, svejsning, termisk skæring, metal. Det virker bedre i en højkonjunktur, så der har vi de tilsvarende grafer, som vi har set før. Det er det i forhold til privat løntilskud. Inden for det første halve år er der en positiv effekt af uddannelsesaktivering, men ikke efterfølgende, der er den stort set 0. Og det kunne man tolke som, der er en større fastholdelseseffekt i løntilskud. Så vi kan godt dykke ned og finde nogle positive historier. Men ja, inden jeg lige runder den af, som jeg var i gang med her, så vil jeg lige inddrage i litteraturstudiet, der er en masse om internationale studier. Der er selvfølgelig mange flere. Jeg valgte ikke at bruge så meget tid på det, fordi der er grænser for, hvor meget vi kan bruge den slags til. Det er helt andre kurser, det er andre arbejdsmarkedsforhold, men lad os så trække linjerne op alligevel. Alle igen fastholdelse. Der er noget evidens for, at jamen, den stiger, den fastholdelse med ud i kursuslængden. Det har vi ikke studier, der kan sige noget om i Danmark. Det er jo igen naturligt nok, hvis vi har fortolket den der fastlåsningseffekt rigtigt. Der er en del flere positive effekter, også på lang sigt. Igen, sammenvejer med det her, så ser det ud til, at den samlede effekt faktisk, når man måler på lang sigt, er der ja, lidt flere med en samlet positiv effekt, end der negativ. Det er et mere mudderbillede, men mere positivt. Og understreger, at for at vise retvisende billede af uddannelsesaktivering, i hvert fald når det som her i nogle lande varer endda over et år, så skal man altså måle på længere sigt. Ja. Jeg vil gerne runde af for sådan at give stafetten videre lidt, men hvordan kan vi så bruge det her? Vi snakker om en mere individuelt tilpasset model, og det kan man gøre på mange måder, og der vil jeg blot fremhæve en type af model, som igen er sådan en statistisk orienteret model. Det kan man gøre på mange måder. Men jeg synes, det var værd at nævne i den her sammenhæng. Det er Michael fra Aarhus Universitet og Jonas Stakhøj fra Sverige, som har lavet en statistisk model til at forudsige gevinsterne ved forskellige kurser. Så de prøver simpelthen med statistisk model at sige for hver enkelt ledig, hvad vil du få ud af at få at komme i uddannelsesaktivering, at komme i jobtilskud osv. Og så beregner de, hvad den forventede varighed i ledighed. Ud fra deres model kan de beregne, at hvis der er ingen, der bliver aktiveret, så er den gennemsnitlig ledig i 35 uger. Hvis man ud fra deres statistiske model vælger den bedste, så kan vi reducere det. Så det er sådan en, selv med de her statistiske modeller her, kan vi altså vise, at ja, det kan godt vælge. Hvis vi vælger det bedste kursus til den enkelte ledige, så kan vi reducere varigheden i ledighed. Hvis vi vælger det værste, så fordobler vi det næsten.
Hvis vi giver den ledige, igen ifølge deres model, selvfølgelig det, et tilfældigt kursus, jobtræning, eller et kursus med aktivering, jobtræning, uddannelse, så får vi 45 uger. Og hvis de så sammenligner med, hvad de rent faktisk modtog, nu har de kaldt caseworkers choice, men det de modtog, ja, det er altså det samme som resultatet, hvis det var tilfældigt tildelt. Og om det så er resultatet af, at vi har de her haft de her procesregler, at folk skulle skubbes ud i noget, det ved jeg ikke, men det giver dog et billede af, at der er rum for forbedring af den måde, som kurserne bliver brugt på i dag. Så hvad kan vi lære af det her? Konsekvenser af uddannelsesaktivering skal måles på lang sigt. Især nogle erhvervsrettede AMO-kurser ser ud til at virke, men overordnet set har uddannelsesaktivering, som det er blevet brugt de senere år i Danmark i dag, ikke virket hverken for ledige deltagere eller samfundet. Måske de forkerte kurser, måske de forkerte deltagere. Og det store spørgsmål er selvfølgelig, hvordan man kan ændre på den røre i suppen og gøre det bedre, eller om man kan gøre det.